Jeg siger dig, Elling er bare den fucking sygeste svægpisser. Han er ikke gangster ligesom mig. Han vil skide i fjerne, bare han så sådan en sti som den her, du ved. Hvad fuck sker der for den der skorsten, mand? Kulling, er det dig, der er smadret? Jeg sværger, vi ser dig, ikke? Jeg laver dig ordentligt om til Kulling shawarma, mand. Kom så. Sådan. Fucking lorte billig skorsten, mand. Sådan kan du lære det, mand. Fuck. Hvad sker der, mand? Jeg sværger, jeg har højdeskræk. Kulling! Kulling, please! Hjælp mig, Kulling! Jeg lover dig! Du får alle mine billedbøger, Kulling! Jeg lover dig! Og jeg siger ikke mere om Elling! Kulling! Kulling, helt ærligt, Kulling! Tak, Kulling! Du er sgu min allerbedste ven. Jeg fucking elsker dig, man. Jeg elsker dig, Kulling. Kom, giv mig en krammer.